sammen. Som I kan se her, så har vi en masse McDonald's på bordet. Og det skal vi prøve at spise i dag. Vi kan selvfølgelig ikke spise det her alene, så derfor har vi tilkaldt assistance. Og de er lige her. Hej! Vil du præsentere dig selv? Jeg vil gerne præsentere mig selv. Goddag, mit navn er Josias Valdemar Schulz, og jeg er... goddag, mit navn er Josias Valdemar Schulz, og... Kigger det rigtigt sted? Ja. Jo, goddag, mit navn er Josias Valdemar Schulz, jeg er Mikas storebror. Det er ikke en mælkemand, det er en anden bror. Han var med i skovtur. Ja. Og hvem har vi her? Mit navn er Jonas, og jeg bor sammen med Josias. Så nogle gange ikke så hænger ud med de her to. Lidt i tvivl, hvorfor jeg kom med. Jonas kan spise rigtig, rigtig meget mad, ja. Så derfor har vi ham med. Det tror vi får med. Satser på det. Og så har vi også min bror med, Philip. Ja, jeg hedder så Philip Alexander Lind, og jeg er min storebror. Ja, men altså. Velkommen til. Så vi har Josias, Jonas og Philip med i dag. To brødre og en ven. Men skal vi ikke bare få pakket alt det her McDonald's-mad? Jo. Det er simpelthen alt mad fra McDonald's, det her. Hvilket er lidt voldsomt. Vi har faktisk 23 burger her. Pomfritter, McFlurries, sundaes, der er dressinger, der er selv muffin og cookies. Ja. Eller en cookie. Ja. Det er klamt. I kan lige se, hvor mange kalorier der er for her. Vi kigger det på mad, vi kigger. Jeg synes bare ikke, det er så godt. Nej, men hvis vi... What? Den bliver snart klemt, den her bøf. 3, 2, 1. Nu har vi så skal vi snart i gang, men inden da, hvad skal vi så, Jonas? Ja, vi skal lige vaske vores hænder, er det ikke det, vi skal? Jo, hygiejnisk godt. Vi har simpelthen bestilt alt det mad fra McDonald's, vi kunne bestille. Det vil sige deres burgers osv. osv. Yes. Så nu skal vi simpelthen se, om vi kan spise alt det her mad fra McDonald's. Og vi har sat stopper på, fordi vi skal se, hvor hurtigt vi kan spise det. Og tiden begynder om 3, 2, 1, 0! Okay. Jeg skal bare have den her. Okay. Okay. Den bedste. Hvad hedder det her? Nej, det var min. Jeg er lidt nervøs. Hvad? Jo, det er ikke din. Ej, jeg råber her hamburger. Soda. Soda. Jo, tak. Hvorfor tog jeg også en af de store burger til starten? Det gør jeg ikke. Nej, nej, det dripper. Ej, jeg får en klump i halsen. Er det noget? Den her smager spaghetti og kødsovs. Den smager godt, den her. Det er det. Hvad er min bøf? Hvad er det her? I din stemme. Nå. Du har bare reserveret sådan 4. Er der nogen, der skal have filet au fish? Mm. Den tager du bare. Vi ser, hvor lækker den ser ud. Det er lige, han bider den. Det ser spændende ud. Ej, jeg vil faktisk gerne smage den. Det kommer der bare lige. Oh. Jeg vender tilbage til den her senere. Man kan lige sige noget. Jeg er mæt. Jeg er mæt eller noget. Vi er færdige, vi kan ikke spise mere. Konklusion var, det kunne vi ikke. Hej, har jeg fået nogen for at dyppe nuggets i McFlurry? Mm. Nej. Nej, giv mig en nugget. Så vil jeg nugget der. Giv mig to. Er det godt? Nå, det er godt. Skål. Skål. Tak for alle sammen. Vi skal spørge noget af det her dressing. Min burger er væk. Det her det er det rene festmåltid. Min burger er væk. Hey. Er der ikke en min burger? Det er væk. Ja. Der. Der er kun én på flæk. Du skal ikke have nogle pomfritter eller? Skal du også have nogle pomfritter? Ja, lad mig lige smage. Åh, den er grøn, den der. Hej. Skal du have nogle pomfritter også? Jeg kan godt have noget sådan, værsgo. Ej, jeg smager faktisk rimelig godt det her. Men der mangler salt end det her mad. Der mangler ikke salt. Det syge ved det her McDonald's-mad jo, at der er så sindssygt mange kalorier i. Ja, det er okay. Der skulle have været 5 gram sukker mere i, så er det været kage. Så det er faktisk bare et kagebord det her. Den der fakta, den er virkelig fed, lige kommer med den her. Det synes jeg bare. Det er bare smagt den. Er den ikke god? Jeg har ikke smagt den. Hvor er de jo strips der? Er det hvilke strips? Er det sursød? Okay, der er i hvert fald én ting, der er færdig nu, og det er pomfritterne. Væk med dem! Har du spist en burger eller hvad? Jeg har spist en helt til den der onsdag. Men har I måske spist en halv filet af fish? Men det syge er jo, Philip. Ja. Vidste du, at den vildeste burger med 1100 kalorier i er Big Tasty Bacon? Og den tror Philip, der. Okay, er det Philip ting? Okay. Er det ikke rigtigt? Er det min? Okay. Er det? Hvad er der tand ud? Er det? Nej. Hvad er din chokolade klar? Nej! Jeg tror helt sikkert, at du tager på tand, eller det var et dyr, der har i maden. Det tror jeg ikke. Sikker du ikke på den? Jeg tror, der er bænke, hej, jeg er i gang med en vegetar, og den er først ret god. Mm? Jeg har brugt bedebøf i. Det er lidt. Hey, der er en Big Tasty Bacon mere her. Hvad er det, du er en af dobbelt? Ej, jeg ser så mæt lige nu. Jeg begynder også at blive mæt. Vi har spist i 5 minutter nu, og vi er bare... Vi er ved at dø.
Hvor lang tid er det gået? 7 minutter og 30 sekunder. Ja, ja. Guldefrys. Guldefrys? Hvad hedder det? Guldegysninger. Guldegys. I må godt skrive ned i kommentaren, hvad for en ting her, der er jeres yndlingsting. Er det McFlurry? Er det en burger? Er det pomfritter? Sunday. Sunday. Jeg kan ikke spise mere nu. Du skal spise mere, Sissi. Hvor er mine chili cheese tops henne? Det skal vi prøve. Nej, dem skal vi finde. Og det var det. Wing. Nej, mine. Jeg klarer mig. Spiser du hot wings nu? Den er kold. Nå. Cold wings. Hvad er det? Hvis man gør sådan her, så det svarer sig ribbenene ned i siden. Okay. En gammel metode fra 1800-tallet, hvor man brugte, fordi man spiste så meget blodpølse til julemiddag. Okay, jeg er sur over det. Det røg ud, det her. Ja, jeg føler. Nå, så klarer jeg bare resten, ikke? Jo. Det er vi. Vi skal have noget ketchup ud nu. Jeg skal bare have is. Jeg skal bare have mere is. Mm. Der er sådan kommet skorpe på den her bøf. Det er sådan en hård skorpe nu. Mm. Det her, det ligner sådan en ødemark på en savanne i Afrika. Også set i Løvernes Konge. Nej! God sammenligning. Ej, okay. Nu gør det faktisk. Man kan drikke det her is nu, det er ret smart. Jeg har en god nyhed, venner. Ja? Jeg er færdig med min Big Taste Double Bacon. Ikke? Alle sammen lige siger din hånd. Jeg skal lige over og snuppe den her. Ej, den er spændt. Ej, den er min! Det var min, den her. Ej, jeg bløjer for mig. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er der ikke nogen af dem? Nej. 7. 8. 9. Og så is. Okay, vi har sådan cirka 9 burger nu. Ja, så er vi over halvvejs. Så hvis vi spiser 2 gange nu, så er vi færdige. Okay. Det kan jeg gøre. Jeg tror faktisk godt, vi kan klare det her. Og Jonas har spist alle desserter, så det er perfekt. Der er ikke os andre, der får det dessert. Åbent bo. Vi står åbent bo. Jeg kan lige stå og sige det, imens jeg spiser den her. Men de her magter man jo ikke. Der er ingen, der sad hul på dem her, for dem magter man jo ikke. Jeg begynder snart at sidre. Jeg har lige et spørgsmål. Hvorfor er det, jeg skal være skraldemand her? Nu siger jeg så lidt ham, vi smider resterne over til, fordi så kan han kværne dem. Det er meget smart. Så har vi Jonas, som spiser alle desserterne. Og så har vi Philip, som har brugt 30 minutter på filet og fish. Hvorfor er der en, der begyndte på cookien? Jeg har været meget tæt på at tage med. Men jeg synes, der er en, der har drukket min cola. Okay, den er god, den her cookie. Jeg føler, man får lidt farve kinderne af det her. Ja. Jeg kan ikke gå for cookies i den her. Det er vegetar og grov. Men det er sundt. Nej, det er det ikke engang. Det er ikke sundt. Hey, hvem skal have cheeseburgeren? Den mest kendte originale burger, nogensinde lavet. Synes du, du vil have cheeseburgeren? Jeg kan ikke med. Bræk kommer sådan. Er det færdigt? Ej, kom bare. Hov. Hvem er det, der ikke spiser hot wings? Ja, man filet. Kan man ikke bare spise den med ben og det hele? Det skulle være sundt for knogler. Det er helt færdigt, yay! Og en hot wing. Der har været en medarbejder på McDonald's, som ikke har vidst, hvor meget salat der skal i en burger. Hvem vil have den her salatburger? Jeg kan ikke mere. Okay, skal jeg tage den her? Ja, kom så, Philip. Så skal jeg da ikke flere burger. Du tager flere burger. Det er vand. Det er væske. Altså, det her det er det, vi mangler. Ej, det er jo ikke så slemt. Det er ikke så galt. Ej, man har ikke lyst til at tage en burger op i hånden, eller ikke? Den er bare sådan helt Jonas, du kan da godt spise den her. Ej, det er forfærdeligt. Ikke bite dig. Der er noget plads hernede. Ej ja, der er faktisk plads til hot wings lige her. Faktisk min 12-fingertram, den har altid plads til hot wings af en eller anden grund. Så kan vi lige klippe den ned. Det gør mig større. Nej, ja, giv mig en. Ærligt, jeg tror ikke, vi kommer til at klare det her på en time. Der er gået 38 minutter nu, og det her er så langt, vi er kommet. Må man gerne sidde ned og lidt? Ja, vi tager en stol. Kom. Så er jeg i bælget. Ej, der røg i bunden også. Vi kommer til det punkt, hvor jeg kroner dig i McDonald's som McKing. Og hvorfor er du blevet McKing, Mathias? Jamen, det er jo fordi, at jeg har taget mest mad. Spist mest mad. Måske ikke helt spise mest mad, men jeg har i hvert fald spist Big Tasty Extra Tasty Sauce. Det passer. Og så vil jeg sige, at jeg har spist Det er vildt. Det passer også meget godt. Ej, vi kan spille det der, hvor man...
Kan jeg heller ikke trække vejret, sådan, uden at jeg føler, at jeg tager mig væk på der? Var det dig? Det der gjorde der plads til 3 endnu, gjorde det ikke det? What, jeg fik plads lige i højre side af 12-fingertarmen der. Ej, jeg kommer bare ikke igennem den her. Vil vi gerne vinde det her? Er I med mig? Ja! Ja! Hu-chaka, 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 hu! Hu-chaka, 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 hu! Hu-chaka, hu-chaka, ha! Det er fordi, Jonas, vil du gerne have halvdelen af min muffin? Nej, jeg kan ikke mere. Jeg har spist, at det er hårdt at spise den her. Ja. Vi har lige noget, vores gæster gerne vil sige til jer. Ja. Okay, folkens. Hvis I kunne lide den her video. Hvis I kan lide den her video. Så skal I like videoen, I skal subscribe på kanalen. Så skal I like videoen, I skal subscribe til kanalen. Og så husk at slå ringklokken til. Lige præcis. Og så smid lige en kommentar ned i kommentarfeltet, hvor I kommer med en idé til en challenge, eller bare andre fede idéer. Ja, den var god. Godt. Okay. Wow, you see us. Fake YouTuber. Ja, jeg har lavet YouTuber. Rigtig godt. I er faktisk de fede YouTuber. Han har også været YouTuber før. Og Jonas er jo også med i Gør en Forskel. I fire unge gutter i hver sin by skal til fodboldkamp. Fanden, det er så ikke for noget. Det smager også så dårligt, den her. Det smager bræk. Nå, hvor lang tid har vi siddet her? Vi har siddet her i 57 minutter. Ej, jeg kan faktisk ikke. Jeg tror altså ikke, vi klarer det her. Kongestyle. Ej, okay, vi kommer. Nej, nu tænker vi bare realistisk. Kommer vi til at klare det eller ej? Ej, det ligner frikadelle, faktisk. Du skider med din mund. Nu kommer der noget meget klamt. Vi fik det simpelthen lige pludselig så dårligt. Så hvis du ikke kan lide at se på en bræk, så sprog lige frem. Men hæng på, hvis du synes, det er sjovt. Og ja, undskyld på forhånd. Nej. Jonas? Brækker du dine? Prøv at se på mine fingre. Ej! Nej. Jeg var ved at brække det. Ej, kom nu. Jeg skal se spræk på. Ej, jeg får det så dårligt. Ej, jeg kan stoppe det. So stop looking at me. I'm not a rapper. So stop rapping at me. Okay. Jeg bliver lige nødt til at sige undskyld for det. Jeg er blevet helt hæs nu. Jeg fik det simpelthen så dårligt, da Jonas begyndte at kaste op. Så begyndte jeg at kaste op, og så kunne jeg ikke stoppe. Mange gange undskyld for det, men ja. Og vi nåede jo ikke helt at spise det hele. Nej. Ej, jeg kan slet ikke kigge noget på det. Jeg ser, når den vælter ned til bakken. Nej. Nå, men jeg synes ellers, vi klarede det ret godt. Ja. Vi har jo kun meget lidt tilbage. Vi har en burger der. Halv burger, kvart og kvart burger. Jeg kan slet ikke kigge noget på det. Hvor meget er det til sammen? Skal vi se det? Det er 3 burger, vi har tilbage, ud af 23 burger. Okay. Så vi har faktisk gennemsnitligt spist 5 burger der. Og så har der også været is og alt muligt andet, ikke? Yes. Godt klaret, gutterne. Det er nogle high fives, eller hvad? Ej, der var praktisk. Men ja, det var i hvert fald super hårdt det her. Og super, super sjovt, jo. Og lækkert. Giv os selv en klapsalve. Hvad synes du, Philip? Var det svært? Det var super let. Jeg kan godt spise en med. Ej. Jeg nåede det faktisk rigtig meget. Det kunne rigtig godt i isen, men det blev også rigtig hårdt på et tidspunkt. You see us? Det, men jeg kan næsten ikke snakke, fordi jeg har så meget mad i min mave. Glæder mig bare til min tur i bus på en time hjem, hvor jeg bare skal sidde på og holde alt det her McDonald's mad ind i mig. Så det bliver nice. Så tak fordi I så med i den her video. Ja, og vi ses i vores næste video. Ja. Hej.